positiv. All you got. Okay, det er bare, hvad der er sådan generelle holdning til kødproduktionen er. Om det er sådan, om du mener, at vi skal skære det helt ud af vores kost. Ja, det er fint. Vi har lige fået det samme spørgsmål, så kan jeg bare sige sådan. Ej, det er så fint. Altså, vi har jo de her 5 føderåd Ung Energi, hvor vi går ud og vejleder folk unge om, hvordan de kan ændre deres små ting, de kan gøre i deres hverdag, hvor de faktisk træffer de her mere sådan grønne, bæredygtige valg. En af dem hedder kål frem for kød, som handler om at spise lidt flere grøntsager, lidt flere bønner, lidt flere linser og så lidt mindre kød. Fordi at kød det er enormt ressourcekrævende at producere, det ved jeg sikkert allerede også. Ja. Det er de her spørgsmål. Det vi tror meget på, den er sådan en positiv tilgang, hvor man ikke siger, du spiser kød, du er forkert, du skal være vegetar. Det kan man jo godt sige, men jeg tror ikke, det der sker nu forandring. Jeg tror, det har man gjort i mange, mange år, der er ikke rigtig sket noget. Jeg tror, den måde, man skal gøre det på, det er at være positiv og prøve at vise folk de alternativer, de kan lave. Prøve at vise folk, hvor lækker vegetarmad kan være. Der er mange forskellige ting, man kan være. Så vi tror ikke på, at man skal ud og sige til folk, at I skal være vegetar, eller at der skal være en lov om, at man kun må spise 200 gram kød om ugen. Altså jeg tror, det er meget mere positiv tilgang, hvor vi lige så stille spiser, hvor det bliver hipt og trendigt og sejt at spise mindre kød, og måske bare spise kød 1 eller 2 gange om ugen.